folk, der lever af det, der har gjort det så. Og der er også mange objekter der. Der er mange hus og tog, som lægger det lidt ekstra. Jeg vil ikke bare køre nu, fordi den har ikke så godt computer. Den sagde det der mærkelige lyd. Jeg er sådan lidt tæt på crash. Den har kørt lidt til plejen at køre bedre, men det er nok efter, at den XSplit Gamecast og videorekorderen, den er crashet, så kører den bedre. Det er fordi, den kører fra mit analoge D-drev. De der spiller installeret på mit D-drev, det er også der, mit det der video bliver gemt. Put sådan en ekstern SSD-drev og installere et spil på Steam på den, kunne jeg godt gøre. Jeg skal prøve det. Så det er lige 1500 kroner. Jeg skulle lige købe sådan en ekstern harddisk på 5.000 GB til 1.000 kroner snart. Men den der SSD ekstern, der er nok kun 512 GB. Så der er ikke mange, og det er selvfølgelig ikke 300 GB til noget af det video. Så kun 100 videoer af 400 GB, så det vil ikke hjælpe mig så meget, det vil jeg have gjort på 2-3 dage. Jeg tror, jeg kommer ikke til at køre godt, bare fordi jeg har en SSD harddisk på. Så det er fordi min økonomi er så ødelagt, jeg kan godt undvære nogle 100 kroner en gang imellem, eller en 1500 kroner, men jeg kan så ikke lige undvære 6.000 på en gang, eller 5.000 er sådan et stort beløb. Så nu har jeg så brugt næsten 1.000 kroner på det her Trade Simulator der. Der er så også forskel på at bruge 1.000 kroner og 5.000, når man ikke har pengene. Jeg var heller ikke meningen, at jeg skulle købe så mange, og nu har jeg så gjort det. Så nu har jeg så også resten af mit liv, de her. Det er jo resten af mit liv, jeg kan køre en tur her. Og så bare have en bedre computer. Bare hvis jeg ikke bruger 3.000 kroner nu, så køre det der, køb det der. Jeg må købe noget til næste sommer, når der er noget tilbud, så køb den med 80-90% rabat på. Altså selv med 50% rabat, det er altså dyre der. Køb en enkelt en til fuld pris, det er ikke det. Så er det så bare 35 euro. Og der kommer en ny en, jeg rigtig gerne vil have. Så er København, Odense eller sådan noget. Jeg meget gerne betale København til et andet Sydsjælland, og så med nogle S-togs linjer i København også. Det kunne være rigtig godt.
Og også den der metro i København. Så sådan en på med så København og Helsingør også. København til Odense og Øresundsbroen. Og så København og Malmø. Og så København og Helsingør. Så man kører fra Helsingør til Malmø, det vil være godt. Så S-togslinjer, for eksempel København-Hillerød, og så den der Nærumbane Jægersborg til Nærum, ja, Nærum, og så fra Hillerød til Helsingør. Også et bombetog Hillerød station til Helsingør. Er der også en linje der. Der er selvfølgelig også Hillerød til Gilleleje, Hillerød, Hulested. Så der er mange steder, man kan køre fra Hillerød, man kan køre op til Hulested. Jeg har ikke været der nærmest, siden jeg bare har kørt det der grisen, sådan et gule motortog. Op om sommeren, op igennem skoven, op og besøge min mormor. Jeg har kørt der mange gange. De gamle røde S-tog til Hillerød, og så grisen op, det har også været på stranden, når man skal til Sevilla. Jeg tror, at jeg kører fra Hillerød til Sevilla, det der bombetog. Hvor Hillerød til Sevilla har været der mange gange, så går man fra stationen af helt ned igennem byen, ned til den der store parkeringsplads til Sevilla, og ned på stranden, så går man langt ud af, hvor der er nordistrand og sådan noget. Så jeg har ikke været der, siden jeg har været, siden jeg boede i Helsingør, var der en sommer sammen med min søster og hendes tidligere mand. Søsters datter, der var helt lille, der var vi der med min mor. Ja, der tog jeg hjem, jeg var sur, fordi de ville ikke, det var der min elregn, mit strøm var lukket i min lejlighed. De ville ikke låne mig nogen penge til min elregn. Så det var kun derfor, jeg var sur. Jeg var sur på min søsters eksmand, blev sur på. Så fik jeg nogle penge af min mor til toget, og så tog jeg hjem igen. Så jeg havde nok ikke nogen penge der, på klar, min elregning var også, men jeg var på kontanthjælp, og elregningen var, der havde ikke noget strøm i min lejlighed. Der var ikke nogen penge til cigaretter og sådan. Så det nok lige været den fedeste tur. Og så ville de ikke love mig nogle penge, hverken til elregning eller noget som helst. Så er det nok godt, fuck det, jeg har nok tænkt mig at opvarme med dem. Og er der noget crashes, det ser meget bart ud her. Nej, det skal nok bare se sådan ud. Hvad er klokken? Den 7 morgen. Så kom som om, der er scenery er crashet. Tror jeg da. Jeg tror ikke, det skal se sådan ud der. Skal det se sådan ud? Det kan godt være, at det er bare mig, der er crashet. Så kunne man jo sige det på en pæn måde. Man føler så meget, at man står i en rigtig ulykkelig situation. Strømmen med ens lejlighed er lukket, og så man ikke nogen penge op. Så folk kan jo sige det på en pæn måde, at de selv mangler lidt penge. De vil også godt hjælpe og sådan noget, så kan de låne ind på 100 kroner. Så en søster engang vil låne ind 200 kroner, sådan noget føler man, så bliver man ked af det. Så
Så det er sådan noget, jeg husker. Sådan noget husker jeg selvfølgelig hele livet der. Når man står i en nødsituation og ikke har noget at bede om hjælp, og folk bare afviser en, folk man holder af, folk man godt kan lide, ens familie eller søster eller mor eller sådan. Så bliver man jo ked af det, så føler man jo så afvist jo. Så man står i nogle mennesker, man regner med, ens venner og gerne vil hjælpe en. Så det er det så bare ikke jo. Det er så heller ikke så tit, at dem som er ens tættest på en, ens familie og sådan noget, ens bedste venner, det skal man altså altid have det altså ikke. Så det kan også godt være en nabo, der låner dig 1000 kroner. En gang din egen gamle mor eller søster kunne drømme om at låne dig 2000 kroner. Det kan være en nabo, du har strukket kaffe med på gang og snakket og tænkt, at du kan da godt låne 1000 kroner til den første. Så fordi jeg godt kan lide dig det. Du skal ikke køre 50 km i timen, jo. Nu må vi sætte farten lidt op, der er langt dernede. Nej, så langt der er der ikke endnu. Lidt langt. Mere der. Ja, det kan vi så godt gøre, så kører vi bare 50 km i timen. Så det har jeg prøvet. Jeg har prøvet sådan en lejlighed oppe i sådan en lille etværelses, men det var sådan delt mærkeligt op. Det var sådan etværelses delt op, sådan toværelses, to bitte små rum. Med en kæmpe altan. Nu skal der bare være en stor etværelses. Det var sådan en lille etværelses delt op i to små rum. Med en træ og en kæmpe lukket altan. Oppe i Vatnagården er faktisk meget smart, der indrettet også vores stuelejlighed er ment til, også med have til, så jeg har altså fået meget plads for en stor kæmpe altan. Og så er der en lille have til, man kan sidde derude, og jeg ved ikke, om man må grille der, det må man jo nok, hvis man gør det væk fra bygningen. Ja, der er de der små etværelses med have på, og kæmpe lukket altan. Sådan en altan med, jeg ved ikke om der nok har været glasdør, og det er stueetage, så nok har været glasdør. Sådan en altan, der er uopvarmet, men den er lukket med glas. Med glasvinduer. Den er uopvarmet, og der er sådan nogle, de ligger jo nok en eller anden form for gulv derude. Noget trægulvagtigt, ligger de noget kort tæppe og sådan. Okay, lejlighed. Så jeg boede der og mutter sig alene og havde nogle gæster og sådan noget. Jeg havde ikke nogen telefon og sådan noget. Jeg havde ikke nogen mobil. Så. Jeg havde ikke nogen computer og sådan noget. Jeg havde et TV. TV-apparat. Det var underholdning. Stod for inde i min seng. Men det var der, jeg gjorde min HF-eksamen færdig. Så startede jeg at læse
bibliotekar 1996. Så næsten 30 år, det skulle jeg så ikke have gjort, og så helt forkert uddannelse. Jeg tror, det går op ad bakke eller en hel bit. Det gør også 10% op ad bakke, eller sådan noget. Det er sådan lidt mærkelig bane. Det går 9,6% op ad bakke. Det er helt vanvittigt. Så jeg går ud og tager et glas cola. Det er også lige meget, hvad der er sket, og nu er jeg så...